Det er Jørgen fra TVS. Jeg vil lige vise, hvordan man laver en autoturn på en Finn One traktor. Til at starte med, der skal vi lige have indstillet redskabet, så der går vi ind i redskabet og trykker turn hernede. Så skal vi have indstillet, hvor drejevinkel vi har, så der drejer vi lige hjul helt til højre og trykker herover. Så husker den drejevinkel, og helt til venstre. Husker den, så har vi hvor meget den kan dreje. Så har vi indstillet vores redskab. Så skal vi ind og have indstillet en inderforager på vores mark. Så går vi op i forager heroppe og skriver, at jeg vil gerne have et forager på 20 meter her. Så fik vi et inderforager på her. Så kan vi se den på marken her. Den vil vi gerne have lavet en turn, så den selv drejer. Så går vi ind i indstillinger igen, op under turn, og så vælger vi lommeregneren til at beregne, hvor mange gange kan vi dreje herinde. Den skriver herover, at den kan dreje 8 gange på den mark her. Og det vil jeg gerne gøre automatisk. Så vælger jeg automatisk. Og så kan vi se her, hvordan den vil gøre det. Rundt på marken. Og I kan se, den er klar til at køre her, så så begynder at køre ned på marken her. Så kører vi i den linje. Og heroppe, der kan vi se, hvordan den vil vende ned i den anden ende. Hvis vi gerne vil have sådan, så at vi får vores yderste foragerskel helt ud til grænsen, så kan vi gå ind under forager en gang mere, op i forager, og så lige sætte den på 0 meter i forager. Og så går vi ned og viser vores indstillinger til forager. Og så siger vi herinde, at der vil vi gerne have en ny forager. Og siger, der er 4 linjer rundt på et forager her. Og jeg vil gerne have en arbejdsbredde på 20 meter. Så får vi den der. Den godkender vi. Så har vi nummer 1. Der vil jeg gerne have flyttet helt ud til vores skel. Så den siger jeg lige hernede i bunden. Siger jeg 0 meter. Og godkender den. Så kommer den ud i skel. Og nummer 3. Så vælger jeg nummer 3 her. Og siger 0 meter. Kommer den helt ud i skel. Du kan se, den nummer 2 vi har hernede, den passer sådan rigtigt. Så hvis nu jeg går op og trykker på den, vi har heroppe, den underlige tegn her, så kan jeg få lov til at trykke hernede og få lov at lave den linje om. Se, linjen ændrer sig hernede. Det er den linje, der vi går med. Så det er sådan, jeg gerne vil have den til at se ud. Så den godkender vi. Vi går tilbage. Så skal vi have lavet en ny beregner nu. Så vi går op i turn igen. Trykker på beregning. Trykker, at den kan vende 17 gange. Vi ser herinde. De 2 ude for uden i begge ender, dem kan jeg ikke dreje på, men alle de andre kan køre på. Og det vil jeg gerne gøre automatisk. Sådan. Så har jeg fået min mark til sæson ud i stedet for. Og kun have forager i begge ender.